vaskt. Klar vej, ingen grund til panik nu. Det er bare mig, det var 5 af de fine, plus 5 af de fine. Jeg er så vant til min plads, jeg havde glemt, det var min. Står på den enkle grund. Sød ven, lad være tale med din penge i munden. Ingen sagde det, vi tænkte kun. Mor, hvad må vi kunne gøre med en knæk så dum? Sexen var så klassisk, den var retro. Hør de laver børn ind hos naboen. Ikke min skyld, hvis du sidder på en svag stol. Kommet for at vinde nu, 5, 4, 3, 2. Sådan er der ingen, der har gjort. Lad være at holde dig for næsen, når du stinker af lort. Vi tager den lodret op til, hvor englene bor. År for år, vi gør det ikke godt, vi gør det ordentligt. Så bliver der sendt en besked. Der bliver sendt en besked om, at hvis du fucker med mig, så fucker jeg med dig. Og sådan som jeg ser på det, så er det i hvert fald en besked, du ikke har fået sendt endnu.